Vi er 2 voksne og 4 børn, der trækker stikket ud for at tage på vores livs eventyr. Sammen skal vi vandre 180 km i verdens højeste bjergkæde, Himalaya. Vi skifter vasketøj og madpakker ud med fede oplevelser og kæmpe udfordringer. Målet er Everest Base Camp i 5.364 meters højde. Vi skal være væk i næsten 4 uger. Vi bærer selv hele vores oppakning og har ingen guide med, hvilket bringer os meget tættere på lokalbefolkningen. Den er fuldt os indtil videre. Vi bliver udfordret. Vi skal selv holde øje med vores væskebalance og symptomer på højdesyge. I år, I siger? Ja. Det er den vej. Vi er trætte. Are you good in school? Yes. Hvis vi klarer turen, er Milo den yngste, der nogensinde har vandret hele vejen til basecamp. Den er bagtrop for nu. Mika! Solen skinner og blå himmel. De sidste 20 år har Bjælkehuset på Bornholm dannet rammen om vores liv og hverdag. Vi blev gift i 1992, og siden har vi fået 5 dejlige unger. Vi ser os selv som eventyrere, og derfor planlægger vi normalt ikke ret meget hjemmefra. Vi elsker den frihed, det giver at kunne lade os inspirere undervejs og gribe chancen for en helt uventet oplevelse. Men denne gang er det anderledes, for vi har besluttet os for at prøve kræfter med Nepals høje bjerge, og det kræver altså forberedelse. Så bliver det ikke meget værre. Vi må selv tage det fulde ansvar, for ingen rejsebureauer vil have noget med os at gøre, når Milo og Gustav er under 15 år. Og en af de ting, vi bliver nødt til at sætte os ind i, er højdesyge. For den tynde bjergluft kan give vand i hjerner og lunger, og det kan medføre døden, hvis man ikke reagerer hurtigt og korrekt på symptomerne. Planen er at flyve til Kathmandu, og derfra køre videre til Himalaya, hvor vores eventyr for alvor begynder. Mount Everest er med sine 8.848 meter verdens højeste bjerg, og det ligger på grænsen mellem Nepal og Tibet. Vi skal vandre i noget af verdens smukkeste natur til vores mål, som er Everest Base Camp, og se det er teambuilding lige efter vores hoveder. Vi har undersøgt, bestilt, prøvepakket og gået vandrestøvler til, og nu er vi endelig klar til afgang. Det er også fordi, du sidder lige midt. Hvis vi bremser, så flyver du lige igennem. Og så laver det hus. Vi sætter kurs mod Nepal med en viden om, at det her bliver noget af det mest spændende og udfordrende, vi nogensinde har prøvet. Især Milo, Gustav og Torben har altid været fascineret af bjerge, og det kribler i maven ved tanken om, at denne gang kommer vi helt tæt på verdens højeste bjerg, Mount Everest. Vi mødes med Nikita og mine forældre i lufthavnen. Min mor er aldrig helt tryg, når vi drager ud på eventyr, men hun er altid støttende og engageret. Endelig i luften, fuld af forventning og med sommerfugle i maven. 14 timer efter vi har forladt Kastrup, lander vi i Kathmandu Lufthavn. Det er som om vi træder 30 år tilbage i tiden. Det minder mest af alt om en gammel skolebygning med malede mursten og gulvtæppe på gulvene. Efter at have klaret indrejseformaliteterne i lufthavnen, finder vi 2 taxaer, der kan køres til hotellet. Trafikken er helt vildt tæt. Har biler, knallerter, busser, cykelvogne og gående i et stort virvar imellem hinanden. Jeg har en god chauffør. Jeg er en rigtig god chauffør. Han bruger hårene hyggeligt, så vi skal frem. Men trafikken glider fint, og vi bliver kun mødt af smil fra alle dem, vi får øjenkontakt med. Så kommer vi lidt længere ind i byen. Nu er det godt nok en lille gade. Så kommer vi. Ingen stopper. Lige over.
Tamil er et populært turistområde i centrum af Kathmandu. Okay, thank you. Bye bye. Er det her? Ja. Yes. Og hjem for de næste 2 dage. Vi har booket hotellet hjemmefra, mest fordi det simpelthen måtte afprøves på grund af den lave pris. Her får vi 2 dobbeltværelser med opredning i 2 nætter for den nette sum af 268 kroner. Og vi må sige, at vi får, hvad vi betaler for. Der er en seng til os hver, venligt personale og rindende vand på badeværelset. Men næste gang kunne det måske være sjovt at afprøve en lidt højere standard. Ja, var klokken 11. Første nat i Kathmandu. Efter en meget, meget lang dag. Og hvordan var det med... Ja, men altså, det er jo nemlig, hvis man veksler penge, man lige sørger for at tælle efter, og at de ikke tæller pengene under disken, så man får det rette beløb. Og vi skulle så have 129.000. Man får de der gigabunter, 100.000 og 29.500, og så bliver det meget nemt til, ja selvfølgelig, og så tager man dem bare og går. Men vi talte, fordi du er så skidestedig, som du er, og tjekker alting. Nogle gange er det jo så meget godt, fordi der manglede faktisk 10.000 i min bunke. 10.000, det er så omregnet til danske, så er det jo omkring 600. Men det passer faktisk med at være det beløb, som vi har fået de her 2 hotelværelser for. Plus vi har spist aftensmad i dag, og vi har været ude og købe noget vand og lidt chokolade. Og så stod de ellers parat. Vi skal så købe en firehjulstræk til Ringmo, som er et par dages vandring før Lukla. $150 kunne vi gøre det for. Og du havde så samtidig forhandlet med nogen, der var lidt mere. Ja, og han startede på 400 og endte så på 300. Det bliver jo så spændende at se, for vi havner jo nok på $150-turen. Det kender jeg også selv godt nok til at vide, vi gør. Og så får vi jo så se, om vi strander med en bil, der ikke kan køre, eller en chauffør, der synes, nu skal han stoppe og have frokost hos tanten, og så ikke gider at køre videre, eller om det kommer til at gå super godt. Ja, se Milo har fundet. Hey, her er lige noget for os. Det er all day, de har breakfast her nu. Ja, sådan lidt smidt. Sådan en her. Den her ser lækker ud. Nej, det gør den ikke. Læg rost ud. Ja, okay. Det ser er lækker det ud. menuen? Nej. Gustav, Milo, Ayo, Nikita. Der. Torben. Hvad med far? Der er æblekage. Er det ikke lige dig? Her. Sådan. Værsgo. Cheese. Og endnu en gang kan vi konstatere, at dansk bagværk bare er nummer 1. Imens vi sidder på caféen og taler om, hvordan vi skal arrangere vores køretur til bjergene, falder vi i snak med en russer. Han cykler rundt i Asien og tjener penge til dagen og vejen ved at male. Der er noget fascinerende ved at slippe sikkerheden og alt det materielle, og så bare køre ud og opleve verden. Vi er en rigtig frugtfamilie, og det er altid en fornøjelse at finde og smage på alle de lokale frugter. Ja, 7. Det der, det er papaya. Nå, men det er i hvert fald ham, vi skal købe noget mere fra. Jo, I siger? Skal vi købe bananer? Torben falder i snak med en af de mange gademusikanter, som fortæller, at hans bror har et rejsbureau lige nede ad gaden. Han vil gerne vise os, hvor det er, så vi kan få arrangeret vores køretur til bjergene. Ved at handle direkte med de lokale, sikrer vi os, at pengene havner i lommerne på de mennesker, vi rent faktisk køber ydelserne af undervejs. And you have to hire a jeep. That is not car possible. Okay, boss, not possible. Jeep possible. Understand? And your blow. No cock. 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 And practice is perfect. Imens Kian sidder og jammer med gademusikanten i rummet ved siden af, får Torben forhandlet køreturen på plads.
एक्लै वनमा गाई चराउने कालो बहिनीमा रेशम टिरिरी रेशम टिरिरी Sometime trekking, sometime rafting, रेशम टिरिरी नागपुरी घन्टान लन्ठर मन्ठा. Nu skal vi have købt de sidste ting til vores tur, for vi forventer ikke at kunne købe ret meget andet end mad og vand, når vi først kommer op til bjergene. 450 Med 17. divideret med 17. Det er 26 kroner. Fuck, kom lidt for duftelse. Ja, hvor? Jamen, så kan vi bare ikke gøre det. Skal vi have det? 2 på 500? Sådan der. Så har vi fået 2 vand. Butikken, der ligger lige over for hotellet, er ikke meget større end et klædeskab. Og det er nok de bedst udnyttede 5 kvadratmeter, jeg nogensinde har oplevet i en butik. Det er jo dollars. Vi nyder den sidste aften i Kathmandu. Vi har fundet en hyggelig lokal restaurant med skøn mad, atmosfære og ingen andre turister. Det er ved at være sengetid, for vi skal rigtig tidligt op i morgen og mødes med chaufføren. Vores tur starter 5:15 i morgen tidlig.